Hvad? 13 Reasons Why er blevet aflyst på grund af skyderi i Vegas. Nej! Det kan ikke passe. Det kan simpelthen ikke passe. Vi finder jo ikke engang ud af, hvad der er sket med Alex. Er han død? Er han i live? Og hvad med Clay? Hvor kørte han hen i den der bil til sidst? Og finder vi nogensinde ud af... Nej, nej, nej. Det er løgn. Det er løgn. Det er løgn. Det er fandme løgn! Det er løgn! Det er løgn! Det kan ikke ske. Man må da kunne gøre noget. Lave en protest. Indsætte nogle penge. Nej, ved du hvad? Vi fjerner alle skydevåbner. Det gør vi. Hvad gør vi? Jeg har det. Jeg løber ud foran en bygning og siger, lad være med at aflyse det. Det skal nok få. Ja, det skal nok få. Hvorfor er alting så tomt uden dig? Hvad har jeg så at leve for? Det skal nok gå. Der er alligevel så mange gode serier derude. Så Flash. Hvad? 13 Reasons Why er ikke aflyst alligevel. Men nu har jeg jo lige begyndt på Flash. Nej!